Skinkekutteren, ormegården eller foderbrættet. Kært barn har mange navne. Men på det sidste har den danske pølsevognstradition fået et knæk til fordel for pizza og shawarma. Men er den danske pølsevognstradition helt på vej ud af gadebilledet? Som gallionsfigur på sin skinkeskude trækker den københavnske pølsemand sin arbejdsplads efter sig. Hans rolige tempo tæmmer morgentrafikken, og busserne må vente pænt. Den har været her så længe vi kan huske. Faktisk lige siden en vinterdag i 1921, da den første vogn trillede ud i morgentravlheden. Det lille gadekøkken blev starten på et stykke Danmarks historie. Danske pølsevogne fik jo deres guldalder, især efter 2. verdenskrig. Allan Mylius Thomsen er pølsehistoriker. Han har skrevet bogen Café Fodkold om pølsevognens op- og nedture. Så skete der en produktudvikling fra, at man bare kunne få en rød vinerpølse med en klat sennep og et rundstykke. Det udviklede sig jo til blandt andet via de amerikanske soldater fra Vesttyskland, der kom herop. Det introducerede for ketchup og hotdogs og en produktudvikling, der virkelig satte i gang i den københavnske pølsevogn. Danskerne tager hurtigt den rullende restaurant til sig. Den toppede i 60'erne, da duften fra knap 1000 vogne bredte sig i de danske gader. Pølsevognen får jo sit knæk, kan man sige, da vi i 70'erne begynder de første fastfood-restauranter. Det var Kina-grillerne. Ja, så kom jo kebab, og så kom de amerikanske burgerkæder. I pølseland skabte burgeren vild ravage. Ja. Siden burgerens indtog faldt antallet af pølsevogne stødt. I dag er der kun omkring 100 tilbage. Det er magre tider, og stadig flere pølsemænd må takke af. Det kan simpelthen ikke løbe rundt. Nu står jeg så her på Banegårdspladsen, og der er jo kommet en ny McDonald's ind på Banegårdspladsen. Der er kommet bagel shop, der er kommet noget, jeg ved ikke, at det er noget grill af en eller anden slags lige herover også. Så der er kommet mange nye. Spørger man danskerne, er det heller ikke en rød med brød, der trækker, når den lille sult skal stilles. Hvor spiser du normalt fastfood? Det er på steder, hvor jeg kan få noget sundt fastfood. Det skal være noget med grøntsager eller noget økologisk. Jeg køber overhovedet ikke fastfood. Jeg er imod enhver form for hurtigvirkende kulhydrater. Burger King normalt, eller sandwicher. En pizza måske? Hvad med en tur ned i pølsevognen? Er det noget, du bruger? Nej, det kan jeg. Nej. Jeg kan ikke lide tanken om, at det er sådan noget naturtarm, og jeg ikke rigtig ved, hvad det er, der er blendet ind i det. Det er meget, meget, meget sjældent. Og skal være meget langt ude. Det er det rene gift, så kan du lige så godt tage noget blandt andet. Pølsevogn, ja, det hænder også en gang imellem. Vi skal jo redde hotdoggen. Det er jo dansk kultur, jo, når det er bedst. Pølsespiserne bliver færre, men pølseknalleren kan stadig noget, McDonald's ikke kan. Altså halvtaget på en pølsevogn er jo en meget demokratisk forsamling, fordi der kan man møde hinanden. Nogle gange snakker man, nogle gange gør man ikke, sådan er det jo også på et værtshus. Men generelt der er det jo altså et sted, hvor alle, høj som lav, mødes og får så et hurtigt mellemmåltid. Måske falder i snak, måske ikke gør, men det er i hvert fald et sted, hvor alle kan mødes. What kind of sauce you want in it? Mustard, ketchup or mayonnaise? Mustard. Can you put some onions on? I can't get onions down there. You get it inside. Okay. Det er jo et charmerende sted. Pølsevognen, du er jo gadens socialrådgiver. Du hører lige fra den arbejdsløse, der kommer og piv over bistandskontoret, til direktøren der piv over sin ansatte, eller manden, der lige har været hjemmefri til konen, eller hold kæft, konen er tosset. Men du hører alt, og du snakker med alle, ikke? Det har virkelig været sjovt at møde så mange forskellige slags mennesker, som der er herinde, ikke også? Og det, ja, jeg kommer da til at savne det, det er helt sikkert. Det gør jeg. Pølsevognen har en ulempe i forbindelse med at kunne udvikle sig, og det er blandt andet den begrænsede plads. Derfor er muligheden for det store udvidede sortiment, det er begrænset. Sådan der, en 20'er. Der har ikke været udviklet på produktet i mange år. Firmaerne har ikke udviklet, pølsemændene har ikke udviklet, det har været gået i stå, ikke? Og vi lader det bare køre, men det har jo også gjort det, der har kørt ned ad bakke, ikke? Pølsevognen har brug for ligesom et facelift på en eller anden måde, ikke? Der skal måske nogle unge kræfter til, som ligesom kan hjælpe det, så ligesom vise vej, ikke også? I morgenluften for foden af runde tårn
slår en nytænker skodderne op. Claus Christensen har givet pølsevognen nyt indhold, og det giver igen danskerne mod på skinkesøm. Der er mange, der kommer hos mig og siger, jeg har ikke spist en pølse i 20 år. Nu skal jeg prøve igen, nu hvor du er kommet. Ikke? I april vandt Claus' økovogn titlen som årets spisested. Der er mange, der godt ved, at hvis jeg skal være sund, og hvis jeg ser godt ud, og så videre, ikke? Og have det godt med mig selv, jamen, så er det også vigtigt at tænke på, hvad der er, jeg putter i munden. Der er faktisk nogle af de sådan, traditionelle pølsespiser, som nogle gange kommer og forviler sig lidt hen hos mig. Og så, de synes, det er lidt dyrt og så videre, men okay, vi prøver, ikke? Og så smager de på det, og de smager af brød, de smager af pølsen, og de kan godt se, jamen, jeg skal faktisk kun have 1 pølse med brød i dag, i stedet for 2, som jeg plejer at få, ikke? Fordi det mætter dobbelt så meget. De røde nitritstænger har længe kæmpet en indædt kamp mod fitnessfreaks og sundhedsapostle. Konserveringsmidler, tilsætningsstoffer og hele farveladen er svær at ryste af sig. Der er sgu ikke noget galt med den traditionelle. Dem, der vil have den, de skal også have lov til den, men man kan jo stadig ændre konceptet. Jeg vil have kemikalier ud af vognen, og nogle nye, rene varer ind. Det, der er behov for, at vi skal forny hele pølsevognen. I sommer så havde jeg en hotdog med tzatziki og ananassalsa på med chili og lime. Ikke? Jeg har haft en mexicansk hotdog med hjemmelavet guacamole, hjemmelavet tomatsalsa og rødløg, der er marineret med appelsin og habanero. Men findes pølsevognen stadig om 20 år? 3 vise pølsemænd tager et kig i krystalkuglen. Altså fremtiden for pølsevognen, den ser god ud, hvis man laver et godt produkt. Det uddør heller ikke helt, det tror jeg ikke, men der bliver mærkbare færre af os i hvert fald. Vi skal lave bedre varer, vi skal have en højere kvalitet. Og det kan gøre, at vi vender udviklingen. Alle firmaer, alle forretninger, de laver nytænkning til deres varer, ikke? Jeg gider sgu ikke stå over på Nationalmuseet med en pølsevogn og servere pølser i 4 timer. Det bedstefar kan komme med sine børnebørn og sige, se, sådan en var der, da jeg var dreng. Er pølser en anledning for bistandsklienten til at møde businessmanden? Eller er pølser bare det rene gift? Meningerne er mange, men på trods af høj bølgegang holder skinkekutteren sig stadig ovenvande. Og alt tyder på, at John og pølseslænget kommer til at genere morgentrafikken mange år endnu. Måske er du frastødt, måske er du fristet. Vi håber, vi har givet dig lyst til 2 nissearme med hele farveladen.